Jeremy Denk er en af de helt store på den på klaver scenen, og det er altså med god grund. En fantastisk musiker. Han lavede en masterclass her på konservatoriet i går, som var faktisk en rigtig stor oplevelse. Jeg er meget glad for, at jeg selv var med til det. Selvom du spiller violin, fordi det er virkelig utroligt, hvad dem, der virkelig mestrer klaveret, hvad de kan få ud af det. Og det får jeg altså lige mulighed for at opleve. Jeg vil bare også lige gøre en lille type reklame for din næste koncert, fordi den bliver faktisk to vældig, vældig fine, hvis vi selv skal sige. Det er jo også langt. Men det er altså den næste den 27. marts, den hedder Dobbeltgænger. Og ved den koncert, der kan man opleve verdenspremieren på Thomas Adas nye strygekvintet, som er bestiller også og skrevet til os. Og vi synes i al ydmyghed, at det er noget af et skub, at han har skrevet, eller han har fundet tid til at skrive et stykke musik til os. Vi glæder os helt vildt til at spille. Den sidste koncert afslutningen på denne sæsonafslutning, det er den 6. juni, og det er den, vi kalder DSQ Plus, hvor vi spiller med studerende fra Conservatoriet. Ved den her koncert, der kan man opleve et nordisk program, og nok udflætte nogle af vores egne folkemusikarrangementer med muser for strygeorkester. Så hvis man har lyst til at opleve det, så bør man komme dit. Nu vil jeg bare byde velkommen til den her koncert. Jeg ved, at Jeremy vil introducere Ives, som vi gør som nummer 2 på programmet. Men her først vil jeg altså høre Mozart for den kvintet. Quartet. Og det er jo fordi, at der kun er for lille. Og derfor så kan jeg ikke være med, så må vi se, hvordan det klarer. Men jeg synes, at det er en kæmpe stor hånd til Jeremy Denk og den lettere muterede af strygekvintet.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.